Moin knejde, og velkommen til den her video. I den her video, der skal jeg vise, hvordan man skifter sådan en tændrør, som jeg har liggende lige der. Det er egentlig ikke så svært at gøre, så den bliver nok ikke meget mere end et minut lang. Men det er bare sådan en lille hurtig video. Så ja, lad os da bare komme i gang. For det første, det er ikke så godt at gøre det, når ens udstødning er varm. Men min, den er varm lige nu. Man kan sagtens gøre det, når den er varm, men du kan godt brænde dig. Og det er noget lort så. Men det første du skal, det er at have den her lille tændrørs hætte af. Og det gør vi egentlig bare lige ved at rive til her. Bare lige og rive den ud. Sådan der. Og så kan man simpelthen se den her lille tændrør her. Den vil vi simpelthen have ud. Jeg har ikke lige nogen skraldnøgle, som passer, eller den er for stor. Den skraldnøgle, vi har her. Så jeg har sådan et universalt tændrørsværktøj her. Det er lidt noget bøvl at bruge, men det virker, som det skal. Så den bruger jeg simpelthen. Og vi nok bemærke, at det er et gammelt tændrør, jeg bruger, men det er det her tændrør, det virker simpelthen ikke for godt. Og det gamle, det kunne godt til gniste stadigvæk, som I kan se her. Og det er egentlig en rimelig god blanding, den her. Vi må lige se blandingen på den, som jeg har i lige nu. Grunden til, at jeg skifter det, det er på grund af, at den firetakte, hvis I forstår, hvad jeg mener. Altså, den hakker sådan, når man skal op og stejle og sådan noget. Men så vil du egentlig bare sætte den her ind over tændrøret. Og så kan man ligesom mærke, at den går i hak. Så skruer du den egentlig bare ud. Og så tror jeg, at nu når jeg lige har løsnet den, så kan jeg tage den her ud her. Sådan der. Og så tror jeg måske, at jeg bare kan skrue den ud. Jeg kan godt mærke, at mit tændrør det er lidt varmt. Men ja. Jeg prøver lige at skrue den ud her. Den er rimelig varm. Jeg kan lige prøve at tage den med op på bordet her. Som man kan se, så er det egentlig en rimelig god blanding. Den er varm lige nu, fordi jeg har været ude at køre, som jeg sagde før. Men det er egentlig en fin nok blanding. Ja. Vi kan eventuelt lige se, om den gnister. Og det er også rimelig simpelt. Nu gider jeg ikke lige hvordan jeg vise den på knallerten, men det du gør, det er egentlig bare, at du sætter tændrørshætten på her, og så kan du sætte den ind et eller andet sted her på blokken her. Bare lige hold den ind mod, og så kan du give den nogle kick, og så hvis den gnister, så virker den. Så det vil jeg lige hurtigt prøve. Så ja, jeg kommer tilbage lige om lidt. Morgen. Så har jeg lige fået sat det nye tændrør i. Det var også bare med den her universal her. Og så vil jeg simpelthen sætte den her i. Altså tændrørsætten. Og så er den egentlig færdig. Med den. Sådan der. Så bliver den sat i. Så må vi lige se, om den kan starte. Hvis ikke, så er den lort. Så prøver vi lige at give den nogle kick her. Jeg prøver lige uden gas først. Starter sgu godt. Fedt. Men det var egentlig bare sådan, man skifter tændrøret på sådan en dejlig kværn. Ja. Hold kæft. Tak for at I så med. Moin!